Ved du, at Kennedys taleskriver faktisk var dansk afstamning? Fandme jo. Theodor Sørensen. Hans mor og far tog fra Danmark til USA, så deres søn fik muligheden for at skrive de taler, der forandrede verden. Det, der er så fantastisk ved Kennedys indsættelsestale, er, at den både har patos, og så samtidig skaber en følelse af nært fællesskab med præsidenten. Jamen, så må du bare skrive noget lignende, jo. Spørg ikke, hvad Birgitte Nyborg kan gøre for dig. For hun gider ikke at høre på det. Så gør det selv. Sande, jeg kan ikke bare kopiere teksten. Jeg kan måske kopiere strukturen. Den er jo ligesom bygget op som en tretrinsraket. Hvordan? Kennedy begynder en sætning med Ask Not tre gange. Det skaber rytme. Rytmen bringer os ned i kroppen. En politiker må aldrig nogensinde kun tale til hovedet, men også til maven. Og så til hjertet. Det er der, ordet bliver siddende. Yeah.